Og grænsebetjenten Anders Kolding, som sædvanlig for at holde vagt ved den dansk-tyske grænse. Når man står derude, så jeg gør som regel en dyd ud af lige at have nystrøget skjorte og sådan noget, og lige også lige sat håret og sådan noget, ikke? Fordi selvom man kan sige, at det er måske menigmandens arbejde det her, så gør det jo altså ikke noget at se lidt godt ud. Et eller andet sted, så skal man tænke på, at det er jo mig, der er ansigtet ud til for Danmark af. Det er mig, de møder første gang, de kører ind i Danmark, ind i DK. Så er det jo egentlig meget godt, man lige har noget rart at kigge på. Anders er ikke alene om at holde vagt ved grænsen. Hans kollega Gert er netop mødt ind, og de to grænsebetjente får en sludder om dagens arbejde. Godt at se dig. Jeg havde godt registreret, at der begyndte at komme en masse fluer og sådan noget. Jeg tænkte, hvad fanden er her? Jeg tror, det er en hundlort eller et eller andet. Så var der sgu bare lige sådan en skide krakmut der, der var kommet op på siden af mig. Så han fik det og sendte afsted igen der. Hallo. Vi tager en problem, ne? Vi filer personen til dig. Seks personer, ja. Det der, det har aldrig nogensinde været tysker med de skæve øjne der. For satan. Problemet er, at man kan ikke gøre en skid ved det, fordi den kinesiske økonomi, den er så fremadbullen. Der har vi fået at vide fra allerhøjeste sted. I Sønderjylland holder Anders Kolding et vågent øje med personer, der krydser grænsen. Anders har for tiden særligt fokus på trafiksikkerhed. Altså, det er jo sådan, at det er jo fint nok at bo så tæt på grænsen, kan man sige. Fordi så kan man lige nå på sove og hente nogle blå cola og noget billig sodavand og sådan noget der. Nu skal jeg jo selv snart holde 40 års fødselsdag. Ja, det er da ikke til at se, men de store 4 år, det er dem, der rammer nu her. Så jeg er faktisk ved at spare op. Nu bliver det lidt privat, kan man sige, men jeg vil jo meget gerne have Robbie Williams Jam, de kommer og spiller der, så jeg mangler kun 1.800 kroner, så skal det nok blive brav en fest, vil jeg sige, hvis de kommer. Så jeg har ellers ikke så for sat. Nu! Stop! Stop! Hej! Hallas! Ja, det var heldigt, du fik stoppet der, hva'? Du så mig slet ikke, eller hvad? Du kan ikke se noget med det der. Jo, jeg kan sagtens se. Ved du hvad, jeg føler, jeg bliver nødt til at prøve at køre en test, når du har sådan en telt på hovedet der. Anders Kolding mener ikke, bilisten har tilstrækkeligt udsyn i hendes påklædning. Kan du egentlig komme han følger ud, derfor kvinden ind på hans kontor, hvor han vil lave en trafiksikkerhedstest. Fint, så stiger du ud, så giver der lige en hånd der. Sådan der. Pas på, der er sidespold der. Ja. Jeg kan godt se. Så det bliver simpelthen godt. Slap af derovre af. Det går simpelthen lige ud nu. Den her vej, lige ud. Okay. Jeg ved ikke, om du har mærket det ud. Jeg lige tog en hands på, da jeg skulle hjælpe den ud af bilen. Og det er simpelthen noget, jeg gør for at eliminere smittefaren. Men jeg ved ikke, hvornår den har drukket en kop pis sidst. Nu skal du se her. Det kan du selvfølgelig ikke se lige nu. Men nu er vi kommet ind i et rum. Vi er i et rum nu jo. Ja. Så bare stille og roligt fremad, ikke også? Og så hvis du kan fornemme det, så er der det i orden, Robbie. Den må godt være. Så sætter du dig bare helt for selv. Det var rigtig flot, det der. Det var rigtig, rigtig flot, det der. Det jeg simpelthen gerne vil gøre her, det er, at jeg simpelthen gerne lige vil køre nogle forskellige former for synstest. Hvad er der i Sønderjylland? Her er Anders Koldings trafiksikkerhedstest kun lige begyndt. Se der, du registrerer ingenting overhovedet. Og det er derfor, at jeg lige vil lave nogle flere former for synstest med dig her. Den her, er den tændt eller slukket nu? Den er tændt. Og nu? Slukket. Så kører jeg så en test på hende ind, som er ministeriøst planlagt. Der er ikke noget tilfældigt over den. Og hun består så godt nok en enkelt af prøverne. Den med lampen, men der tror jeg simpelthen, at hun snyder, for hun kan høre, at jeg tænder og slukker. Hun kan ikke se en skid, hvis du spørger mig. Hvor mange fingre er der her? 4. Nej, der var 5. Det har alle mennesker, de har 5. Nogle er ukendt, de har selvfølgelig 4, så jeg kan hoppe rundt i træerne. Umiddelbart så kan det måske godt virke sådan lidt panettengryn, at jeg går ind og kigger på synsvinkler og sådan noget, men de kan jo ikke se en skid i de telt der. Deres synsvinkel, den er fuldstændig... Har du set sådan en hest med klapper på? Ikke at det skal være sammenligning. Det var syn. Noget andet det er, når man kører ud i trafikken, så er det meget vigtigt med reaktion. Nu vil jeg gerne have, at du griber den her røde peber. Hvis du ikke griber den her røde peber, så... Ja, det var så bare ikke så godt, vel? Udsyn. Dårligt. Reaktion. Utilfredsstillende. Kvinden Anders Kolding stoppede ved den dansk-tyske grænse, har heller ikke fået en glad smiley i trafiksikkerhedstesten. Dårlig. Og det er blevet tid til den endelige dom. Jeg er ked af at sige det, men jeg må faktisk konkludere, at jeg mener, at det er uansvarligt, at du får lov til at køre føretøj fremover. Jeg har ikke haft problemer før. Nej, og ved du, hvad fanden oldemor hun døde af? Det er dårligt at undskylde. Men
Men hun bliver også kørt over af en psykopat som dig. Den eneste måde, jeg kan lade dig køre videre på, det er simpelthen ved at eliminere de blinde mængder, du har med det postkasse-sjæl der. Der er du fanden fisk med så heldig, at jeg sælger sådan nogle krabater her. Og de koster... Ja, den pris, der står på siden, den skal du ikke regne med, men de koster 1000 kroner stykke. Men du kan få dem begge to for 1800. Og så var der lige lidt penge til Robbie Williams Jam der. Det er rigtig godt. Det er, har du hørt Robbie Williams Jam? Sådan der du. Så burde du være fuldt ud lige så godt kørende som alle andre almindelige seende mennesker. Hvis du hopper ind der, og så ellers lover mig at passe på fremover, så vil jeg bare sige god tur. Tak. Kvinden kan med de ekstra sidespejle fortsætte videre ind i Danmark. Og Anders Kolding skal nu bare glæde sig til Robbie Williams Jam. And through it all, she offers me protection, love, love and affection. Where's father's way all wrong?